Dem om det. Vil du? Jamen den kan nok ikke skære. Den har jo ordentlig gris. En gammel gris. Hvad så? Stef? Fedt, ikke? Nej, den er egentlig god. Nej. Så giver den for fanden. Flot dog, Jort. Det siger hun, at det er ordentlig ordentligt. Hvad er den her? Skal jeg passe på fingrene? Så du ikke skal have hul i maveskinene? Jeg tager den her. Det kan jeg bare gøre med en kniv her lidt, og sen tager jeg bare de her. Så går det lettere, og sen... Her er det som lunge, så. Så drar vi ned. Se. Inga. Ja. Kan du få det med lyset? Ja, det kan jeg godt. Indgangshullet. Oh. Udgangshullet. Dobbelt lungeskud. Flot, mand. Superhammerende flot. Det var godt. Endnu en gang til lykke. Tak. Og det er jo herligt. Man kan sige meget om de svensker, men de er sgu meget flinke alligevel. Ja, man skal lære lidt at kende. Man skal lære lidt at kende, de kan jo ikke gøre for det. Så der var ikke nogen, jeg var ikke i tvækken om den, og den gik jo ned mod den der bjørken der. Oh. Hallo. Hold nu kæft. Super fedt, mand. Prøv lige at se her. To skønne dopdyrbuer, to stykker råvin. Jamen,
Ja, men den hund som kom till mig då, det var ju inte... Nej, det måste inte samma. Nej, Erik, det måste jag också. Stoppar du? Ja, men vi har stoppat, jag har stoppat... Jag har stoppat... Det minner lite om den där halva. Precis där du är nu, och så rätt in där. Nej, längre tillbaka. Längre tillbaka? Ja. Var det ett djur? Rådjur. Ett. Ja. Det är viktigt att du blir jakt då. Ja. Hej, man! Det smällde i skogen. Ja. Dansken gik i krig. Ja, man skulle sagt, at du var i krig mod svenskerne, ja, mand. Er du vildt, hvor du bombarderede? Jeg har jo ikke skudt nogen skud i går og noget, så vi jo lige så godt få lidt lidt gang inden. Ja, ja, helt sikkert. Så en fin handrev. Det er jo altid dejligt at skyde rev.